Goddag og velkommen til vores café, der lige nu hedder nummer 1. Det er en arbejdstitel, vi kan ændre på lidt senere. Vi går indenfor, og vi starter hernede på første salen. Vi har den røde forhøjning om i baggrunden, som er der bandet skal stå. Den grønne væg er en levende grøn væg, som er med til at skabe et godt indeklima. Men jeg synes, vi skal gå videre op ovenpå. Vi bevæger os via trappen op ovenpå, som sagt. Det første vi ser vores hængekøj-arrangement, det vender vi tilbage til lidt senere, men vi panorerer rundt over til vores lounge-del. Her kan man sidde og læse en bog i fred og ro. Hele væggen er lavet om til reoler, så nedenunder der virker reolerne til, at vi kan opbevare varer på, hvorimod her bruger vi dem til at opbevare bøger på, så vi har en dobbelt virkning af den. Og videre tilbage til hængekøjerne. Vi har placeret dem, så de udnytter pladsen bedst muligt. Vi har placeret dem i forskellige højder, så det ikke bliver alt for statisk. Læg mærke til den grønne levende væg, som før omtalt, som virkelig træder i kraft nu, man fornemmer højden i rummet. Men vi går videre ud over afsatsen, ned og kigger på selve butiksdelen igen, som samtidig dobler som skranke, når man skal bestille ting. Det der er så den virkelig centrale del i vores café. Det er her, man kan købe de varer, vi bruger til at lave maden af. Det er her, man bestiller sine varer for udleveret sine drinks. Det er hernede udgangen til toilettet og køkkenet er, nede bag kontrabassen i damen med den hvide sarong. Det er der det hele taget her, det hele kommer til at forløbe fra. Håber denne lille illustration har været med til at hjælpe jer med denne overblik. Kom med noget god feedback, så kigger vi på det.